Det hele startede en dag i det superhemmelige, megaskjulte mødested, nemlig Mads B's hule. Det er en skandale! Hvad nu? Vi løber tør for gode filmidéer! Det er en fantastisk idé! Vi laver film om donuts! Hvad? Jeg har en idé. Det skal handle om en donutbar med blinde medarbejdere. Hej, jeg vil gerne have en donut. Ja, velkommen til Blind Donuts. Vi har øje for detaljer. Din donut vil være klar straks. Bon appetit. Jamen, jeg vil lave Bibelen som film. Ja, blæ! Mand. Hvad du? Jesus. Er du bankrøver eller sådan? Hold for at du kan se igen. Tag dine briller på. Hvor vild. Jeg kan se. Nej, det. Nu kan jeg anmelde dig for at være en bankrøver. Hvad med en video om Dortu? Donut! Donut! Jeg har det. Vi laver donutsnes herre. Hvad med, at vi laver en film om livets cyklus? Det er en genial idé! Lad os filme den sammen. Kom med donutsene. Jeg vil spise den.